Herre kaptajn Gabel, velkommen tilbage. Står her tæt på en regnfuld torsdag. Det ser meget godt ud. Hvordan er det at vende tilbage? Det er dejligt at være tilbage igen. Skønt at se drengene. Dejligt at have haft noget ferie. Så det er alt i alt rigtig godt. Gabel, lige vendt tilbage efter den bedste placering i 15 år. Kigger man lidt tilbage med frustration på placeringen og den missede playoff-plads, eller med stolthed over den flotte placering, trods alt? Det er et blandet. De første par dage, den første uge, der sov jeg ikke godt. Det tror jeg ikke så mange af de andre gjorde, fordi vi var så tæt på. Og jeg føler mig rimelig overbevist om, at vi også godt kunne have lavet et ravage i de to playoff-kampe mod Vendsyssel. Men så det er fandme... Jeg kan i hvert fald huske indtil der, hvor Lyngby de så rykker op. Jeg vågnede op den morgen og så det, og tænkte, lige godt satans. Og ikke fordi jeg har noget imod det. Men det kunne fandme have været os, der havde haft de to kampe der, det havde været pisse sjovt. Så det er lidt med ærgelse, men også man får tænkt det lidt igennem, og så har vi haft en kanon sæson, især når man ser i forhold til, hvor vi var sidste sommer, hvor jeg mødte ind til træning første gang, vi var 5 mand. Så det er både med rigtig meget ærgelse, men også med meget stolthed. Apropos det her med den gode sæson, har du en fornemmelse af, at holdene i Nordic Bet Ligaen vil frygte fremad i endnu højere grad den her sæson? Ja, det tror jeg automatisk, at lidt de bliver nødt til i hvert fald. Ikke fordi, jeg tror måske stadigvæk, de kommer til at frygte nogen som Vejle og sådan nogen lidt mere. Men jeg er ikke i tvivl om, at vi har cementeret vores navn lidt mere fast i de andres hoveder. Nu venter der en træningskamp. Det gør der her på lørdag mod Næstved. Der binder ovenikøbet en kamp mod de danske mestre fra FC København 6 dage senere. Hvad skal de her kampe bruges til, Mads? Jamen, de skal bruges til, at vi får bygget videre på det, vi er så godt i gang med. Nu er vi jo, altså, vi kommer de samme mand tilbage til træning her efter ferien, så vi har jo egentlig fundamentet på plads, og vi ved, hvad konceptet er, og det må vi gerne vil spille på, og hvilke positioner vi er tiltænkt og sådan nogle ting. Og så er det klart, så kommer der nogle nye, og nogle forlader måske lidt, men det er at bygge på, så vi forhåbentlig bliver endnu bedre næste sæson. Hånd på hjertet. Hvor meget har du savnet den bromance og drengene i omklædningsrummet? Der var mange krammer, og det var lige før, der var tår i øjnene, da I mødtes i mandags. Ja, det er måske lige tår i øjnene, måske lige lidt for meget, men der var krammer i luften, det var der. Nogle store krammer, og det var super at se dem igen. Vi har et rigtig godt sammenhold herude, og det betyder rigtig meget, så det var godt at se dem alle sammen igen. Mads, tak for snakken, og vi glæder os til at følge med i, hvad der skal her de næste par uger. Det bliver rigtig spændende, og så ønsker vi bare et godt resultat mod Næstved, eller hvad? Ja, det er det, vi gør. Og så giver vi den fuld smad fra nu af til slutningen af november.